Shoutout til alle baddiesne derude. KY-XXX. Og hvor de morfiner, som hvor det breezers. Flykker dem i hovedet, hvis de er nogle fucking griefers. De der shooter kan ikke nærme os, fordi vi er cool og danser floss. De der brotter ruller ind som et S-tog. De hårde rappers kan ikke følge med på mit flow, men de varmgis kender mit sprog. Du skal ikke begynde at smile, din fucking pedo. Alt jeg har brug for er noget velo. Min mund er fyldt med det hvide stads, ligesom din mors var i fredags. Mig og min bro ned i Kvickly. Vi popper den snus, og det er weekly. Var sammen med din dame, og hun var freaky. Hun vil have mit kød, og hun er needy. Stalker min Insta lidt creepy. Streng forældre, så jeg må være lidt sneaky. Mødte hendes bror til en fest. Vi begyndte at svæve. Vi røger så skævt som tårnet i Pisa. Fandt ud af hendes rigtige navn ikke var Isa. Hun var undercover for en anden group. Hun ville have ramt på mig, fordi jeg rappede bedre end Snoop Dogg. Troede lige jeg havde fået fat i en rigtig baddie. Men de er ret svært at få fat i. Altså en oprigtig baddie med masser gang i. Så jeg tog på jagt igen med min loyale følgesven. Vi kontaktede Snoop og fandt ud af at han var en del af den samme group. Samlede 17 mennesker med maskeringer. Lavede 3 grupperinger, alle med Glock 9'er. Da vi ankom var der fyldt med piger. Bagved dem stod Snoop Dogg med en AK-47, klar til at gøre hvad han burde gøre. Men den her kamp blev større og større. Pludselig sværmede der med mænd fra forskellige døre. Det var unfair. 17 mænd mod 48. Der var intet vi kunne gøre. Snoop Dogg stod og skød til hver en mand i lokalet var fucking død.